the scene. Y'all know me. Du får en forening imod dårlig rapmusik. Hvad er det, I gør? Det vi kan få dem på at gøre, det er at stå ude for et musikstudie og vente på, at produceren er gået hjem. Og så når de så er gået hjem, så smadrer vi studiet fuldstændigt. Hvad gør I så, når jeg smadrer studiet fuldstændigt? Så venter vi til de kommer tilbage. Så knæpper vi dem. Hvad gør I så, når jeg har knippet dem? Så pisker vi med mikrofonledningerne, så de kan se, hvor fucking dårlige toner de i virkeligheden har. Put that ass up, put that ass up, put that ass up. I'm in Miami, bitch.